Jamen her, der står vi vores kreabus, som vi har fået midler til at Slagelse Kommune til at køre ud i hele det danske sommerland, i hele Slagelse Kommune. Har vi fået lov til at køre ud til land og til by og til boligkvarter og til strand og lave workshops for børn og unge. Det kommer til at være sådan, at vi kommer ud i 28, 29, 30. Der kommer vi ud kørende i den her lækre gule bus, og så holder vi nogle forskellige steder. Det vil vi oplyse på vores Facebook og på andre medier, så vil vi få lagt det ud til jer, så I kan se, hvor vi går ind. Og så laver vi workshop her uden for bussen, og det vil være med, der vil være nogle forskellige aktiviteter, men det vil være med vand, vind og sol som temaer. Og der vil komme nogle gæster. Vi får nogen, der hedder Guldastronaut, blandt andet, der kommer og laver nogle vandeksperimenter. Vi kommer en billedkunstner med og laver noget sunprint, hvor vi laver noget tekstiltryk med solens stråler. Og vi kommer også til at have nogen, der kan flyve med drager og dekorere dem. Så det er noget af det, vi gør. Og så kommer vi ellers bare til at lege med elementerne og være kreative sammen med de børn og familier, der kommer. Lige nu der er den jo bare stor og gul, men vi er så heldige, at der er punkteret nogle vinduer hernede. Vi har fået lov at male på, så der kommer simpelthen til at stå kreabussen på, og vi kommer til at kunne lave nogle fantastiske motiver, så folk kan se, at her kan man være kreativ, og den her bus må man gerne lege nu. Kreabussen er et tilbud til alle børnefamilier, alle der har lyst til at deltage og være kreativ. Vi popper op forskellige steder, så hold øje med, hvor det er, og så kommer man bare. Og det vil være sådan, at der er forskellige aktiviteter, som vi kan samles om. Og vi må ikke samle så mange, som vi plejer. Så derfor så kan man være ca. 30 børn i vores workshops ad gangen. Og så skifter vi ud løbende.